Trailer, take it. Værsgo! Jeg hedder Joachim, og jeg er taget til Hollywood for at møde de vildeste dyr. Og I skal glæde jer. Stop. Det føles overhovedet ikke rigtigt. Jeg tager den igen. Ja, men det er som om, du ikke rigtig fanger stemning i scenen. Kan du gøre det bedre? Ja. Jeg hedder Joachim, og jeg er taget til Hollywood for at møde de vildeste dyr. Så I skal glæde jer. Se Joachim i Hollywood sammen med dyretræneren Dea. Og vær med bag kameraet, når de træner alle de kendte filmdyr. Hollywoods vildeste dyr kommer snart på Ultra.